Nedfald til Brumado, der scorer for 7. gang i Superliga-sæsonen, og det kan vi da kalde en godt løb, rigtig godt løb af Joel Andersson. Tager fra Bisek i et par omgange. God aflevering til Brumado, så kan han komme fri til spud. Brumado! Tidlig scoring fra Midtjylland! Brumado. Og 2-0 til Midtjylland. Igen over ved Isaksen. En godt skarpt træk af Isaksen ind mod Brumado. FC Midtjylland tryller, og Brumado. Sikker smider den væk. Brumado. Udmærket af Junior Brumado, og så sparker han og så står det pludselig 1-0 til de decimerede gæster. Ja, FC Midtjylland kommer her og drejer. Får den prikket videre til Brumado. Joel Andersson inviterer, men Junior Brumado sparker FC Midtjylland i front, så helt som ventet. Han bare skal slå den blind modsat. Paulinho, flad bold, Brumado, og den her gang kan den ikke holdes ude. Stolpe ind for FC Midtjylland, den store angriber. Her til Johansson, en god bold i dybden. Mulighed her til Brumado, tror man ned mod målet. Brumado, 1-0 til FC Midtjylland.